Jeg står egentlig her sammen med to af mine egne hunde, Ibi og Magnifique. Det er to Levitt Bulldog. Jeg vil egentlig godt tale lidt om det her. Hvad har du i posen i dag? Det kan jeg vise jer. Jeg vil godt tale om, hvilken værdi det har, og hvilken værdi det ikke har. Hvorfor vi bruger det, og hvorfor vi ikke bruger det. Og hvordan vi kan bruge det, hvis vi absolut skal bruge det. Jeg tømmer posen. 4 styks. Legetøj. Hvad gør Magnifique? Træder lige forbi, kommer hen til mig og siger, jeg vil da hellere have den der. Der er en bold, der ikke er ødelagt. Der er en fodbold, der er ødelagt. Der er en gris, der er død. Og der er en, du ved, sådan en kastebold ting. Vores hunde har, eller det her legetøj har, minus værdi for vores hunde. Det er fordi, vi ikke har gjort det til noget. Og hvorfor har vi ikke det? Det er måske derfor, at det er, at vi har så rolige hunde, som vi har. Fordi jeg vil hellere være sammen med hundene, end jeg vil, at hundene skal gå på værelset og lege selv med deres egen bold ude i haven. Fordi det giver så meget stress, det giver det her, det giver det, som cheferen har derude nu. Det er faktisk hendes legetøj, som der er her. Hun får det selvfølgelig ikke, fordi det skal vi jo ikke bruge i træningen. Vi skal jo bruge nogle af alle de andre ting her, som vi egentlig går og laver. Ibi, kom tøs. Nu ser det ligger så latent i dem, det her target her, ikke? Vi laver søgeleje med dem. Vi bruger næsen, vi bruger øjnene, vi bruger hjernen på hundene, sådan så at alt det her, det har ikke nogen værdi. Du må ikke gå og samle det der op. Det er jo ikke noget, jeg har sagt, det ikke må. Det gør de bare ikke. Til gengæld har jeg også hunden, der har nogle pæne tænder, kan I se. De er helt, sådan, du ved, skarpe. Og det er de, fordi at det er, at de spiser kødben, som er rigtig, rigtig sundt for hunden, i stedet for, at de får ødelagt ved det her trækkeleje og alt det her. Hunden derinde, cheferen, har helt flade tænder, altså hjørnetænderne, fordi at der bliver simpelthen trukket så meget i alt det her. Men det skaber også bare, at du får sværere ved at arbejde med din hund, du får sværere ved at få ro på den, du får sværere ved. Hvis du absolut skal bruge noget, der hedder kaste pind og bold, så gør det med en dummy, og så gør det struktureret, som de gør det med jagten. Hvordan laver vi en jagthund, en fed jagthund? Det vil vi gerne. Hvordan at vi egentlig har det her... Hvordan vi har det her med, at du kan abortere, hvad der nu engang skal aborteres. Og så kan man godt bruge det. Men det er altså ikke noget, som der ligger fremme i haven. Det er noget, som jægeren tager frem fra skabet. Fuldstændig som de tager bøssen frem. Fuldstændig som de tager hatten på, når de skal ud og, på jagt. Så er det et stykke værktøj, som man bruger. Og så kan det være fint nok. Men I kan se, det har minus værdi for ham. Ingenting. Altså jeg kan ruske, jeg kan gøre alt muligt. Det betyder ikke noget. Jeg vil hellere være sammen med dig, far. Og det er det, det handler om i min verden, hvis det er, at vi skal have hunden med ro på, vi skal have hunden, der vil os, vi skal træne dem i nogle alternativer, end at bare lade dem rende rundt ude i haven og egentlig bide med bolden, fordi vi ikke har tid til at være sammen med hunden. Prøv at høre, det er ikke sådan, det skal være. Lad os lave nogle ting sammen med hunden, og lad os lave nogle aktive ting, og så derefter, så gider den faktisk godt at hvile sig og slappe af og tage det roligt, ligesom de her gør. Det var bare en, glem nu den der pind og bold, og alt det her kastelej-fis. Det hjælper ikke noget. Der er ikke nogen idé i det. Så det var bare lige en reminder til jer derude. Det er en hurtig måde at få en ro på en hund. Det er, stop bare det der. Du skal ikke engang gøre noget, du skal bare stoppe det der. Det er super nemt. Så får du nogle hunde, der godt gider dig. I kan se, hvis jeg går væk, og egentlig bare flytter dem herover i den her ende her, så siger Magnifique, jeg går der efter dig, det kan da betale sig. Og så kommer Ibi også og siger, hey, jeg gider da egentlig godt være sammen med dig, far. Det skal så lige siges, at Ibi her, den sorte, det er altså Bettinas hund, og det er Bettina, der står og filmer derhenne. Så Bettina har en lang, lang større værdi for hende her, den lille sorte, end jeg har. Men det jo ikke, betyder ikke, at hun ikke gider være sammen med mig, det gider hun godt. Men jeg er ikke noget i forhold til Bettina, fordi det er Bettina, der laver alle de her sjove ting med Ibi, hvor det er mig, der gør det med ham her, ikke? Og det deler vi selvfølgelig lidt op, hvem har været og alt det her. Det kan hundene sagtens finde ud af, at de elsker det. Det betyder selvfølgelig ikke, at hun ikke også gider at gøre noget med mig. Det gider hun godt. Det er dejligt. Men helt simpelt. Stop pind og bold. Prøv at se, hvilken værdi det har. Ingen værdi. Det har minus værdi. Så det er det.